Min første sanglærer, han hed Hugo Siben, og han boede på Nørrebrogade i København. Og jeg kan tydeligt huske de timer hos ham, som jeg i dag tænker tilbage på med stor, stor glæde. Timen var delt op i tre afdelinger. Først 20 minutter, som handlede om taleundervisning, hvor sidder konsonanterne, og hvor sidder vokalerne i munden, og det gjorde man altså med forskellige øvelser. Og dernæst 20 minutter, som handlede om sangøvelser, hvor ligger stemmen i munden, hvordan trækker man vejret, hvordan har man den lige linje, og ja, rigtig mange ting, alt det, som sangteknik handler om. Og så endelig, de sidste 20 minutter handlede om repertoire, hvor man altså sang arier og sange. Og mange af de sange, som vi sang, var danske sange. Og jeg må sige, at min store kærlighed til den danske sangskat, den blev ikke mindst grundlagt ved mine timer hos Hugo Siben på Nørrebrogade. Og det var ofte sange af Carl Nielsen, ofte sange med tekster af Jeppe Aakjær, vi sang fra hans samlinger der. Og en af de sange, som jeg husker, vi sang, og som vi ofte sang, det var den sang, der hedder Jeg bærer med smil min byrde. Det er ikke nogen nem sang, fordi den starter oppe med en tone heroppe. Na, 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 na. Altså, man får ikke lov at begynde ned og så gå op. Næ, man starter på toptonen. Eller begynder hedder det jo. Det er jo kun biler, der starter ifølge Anna Hamilton. Men man begynder med toptonen, og så går man nedad, og så kommer man tilbage igen. Men det er en meget, meget glad og vidunderlig melodi. Og teksten er altså også meget, meget skøn. Den er fra den samling af Jeppe Aakjærs digte, som hedder Ruens Sange. Og man kan sige, at det er nærmest en euforisk hyldest til naturen. Og budskab om, at livets udfordringer må ikke stå i vejen for glæden over tilværelsens gaver. Og det er måske en god ting at huske på, især i disse tider, at nok har vi store udfordringer med corona og hvad det alt sammen bringer med sig, og hvordan vi lever vores liv her og nu. Men livet er nu altså alligevel utrolig meget værd at leve. Hvis I har været på Jenle, der hvor Jeppe Aakjær boede i Salling, lidt nord for Thy, nord for Skive, selvfølgelig nord for Skive, så ved I, at det er et vidunderligt sted, han boede på. Det ligger ned til fjorden, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder der, det er jo en del af Limfjorden, men det er sådan ligesom ind i en bredning, og man går altså ned igennem skoven, ned til vandet, og jeg er sikker på, at det er også her, at Jeppe Aakjær har fundet stor inspiration til netop at skrive om denne hyldest til naturen, som man finder i så rigtigt mål, især omkring Jenle. Og som sagt, Carl Nielsen er kommet med den glade melodi, og den er, som jeg siger, ikke helt nem, men den er rigtig god. Så nu skal I høre denne underlige danske sang. Jeg bærer med smil min byrde. Jeg bærer med smil min byrde, jeg drager med sang mit læs. Jeg er som den vilde hyrde, der gønner sit kvæg på græs. Se, duken driver fra Norden hen over de bøjede korn. Men solen stiger af jorden imellem oksernes horn. Jeg ser over tindrende marker og langt mod den blånende fjord. Jeg stiger på sejlende akker, men finder ej tolkende ord. Jeg slænger skalmejen for munden, jeg trækker så langt en sly, at kilderne bryder.